Ja, det var en kamp, der startede lidt slapt, og som udviklede sig til en rigtig god kamp. Jeg tror, at der var noget træthed i benene i Svendborg i starten af den her kamp, og det kunne man mærke. Og da de sådan satte for os, så kom de efter det. Vi var gode til at udnytte den periode, hvor de var trætte, og fik et lille forspring. Og da de så hentede ind på os, så havde vi så tilpas lang tid til at ligesom mentalt og sætte os lidt op igen. Og det tror jeg, er forskellen, at vi kunne trække lidt til sidst. It was kind of a letdown. We had a bad start to the game. Værløse is a good team. They're one of the best teams after Christmas with their record, and they had a great start to the game, and it carried them through. They got their confidence going. They had a solution for everything we were doing. They shot well, and we came out a bit flat. They deserved to win. They were better than us today. Vi konkurrerer hver gang vi spiller, og så må vi se resultatet med afspejle vores indsats. Jeg kan ikke sige, at vi frygter ingen, men vi har masser af arbejde på, og vi er godt på vej, synes jeg, så vi tager den modstand, der kommer, og vi har stadig en kamp inden slutspillet starter, og det er vores fokus der. We can't decide that ourselves, so we just play whoever we got. I don't have a preference. They're both good teams with good coaches, so we just take who comes. We'll find out on Thursday. Hvem matcher bedst op med? Yeah, they both have good players at all positions and strong players. Can't really say which one we'd rather meet than the other. They both have strong home courts. So, like I said, we just take who comes. There's no preference. Vi har jo flere målsætninger. Den ene, det var, at vi ønsker at bidrage til dansk basketball positivt. Vi ønsker at forblive i ligaen. Vi har en slutspilsplads sikret nu. Men så har vi også et mål, der hedder, at vi ønsker at levere en rigtig god første runde, hvor vi vil gøre et godt forsøg og se, om vi kan gå videre til semifinalen. Det er vores plan at prøve på det. Men det er klart, at vi er godt opmærksom på, at vi har nogle unge spillere, som ikke har prøvet så meget. Men alt det, vi oplever nu, det høster noget erfaring, og det får vi gavn af.